Det er vigtigt, at der er fokus på bæredygtighed, fordi som vi kan se, klimaet går fuldkommen amok, og vi bliver nødt til at lave noget grøn omstilling. Også som virksomhed bliver vi nødt til at være dem, der går forrest. Erhvervslivet i Roskilde er meget engageret i bæredygtighedsinitiativer allerede på nuværende tidspunkt. Jeg tror ikke, at kommunen nødvendigvis skal være den aktive part af det her, fordi erhvervslivet bliver påvirket af kunder, medarbejdere, egen profil og branding, som gør, at det er et aktivt element for erhvervslivet. Grønne partnerskaber i Roskilde tror jeg bliver skabt af erhvervslivet selv. Kommunen kan være med til at facilitere det på et stykke hen ad vejen, men direkte samarbejde mellem virksomhederne er det, der skal med til at drive det, og det skal der skabes nogle fora for. Kommunen tiltrækker nogle virksomheder, som kan lave noget innovation eller et eller andet inden for grøn omstilling. Og det er jo vigtigt, at man har en kommune, der er frontløber. For at Roskilde Kommune kan tiltrække flere grønne virksomheder, så tror jeg, der skal være større fokus på de virksomheder, som faktisk gør det rigtig godt i Roskilde. Der er nogle virkelig internationale virksomheder, som langt til vejen kun bliver fortalt i Roskilde, men som ikke kommer ud over rampen og bliver fortalt i det brede Danmark eller globalt. Det synes jeg mangler et særligt fokusområde. Vi kan få erhvervslivet til at være mere engageret i bæredygtighed ved at inddrage og lytte mere til borgerne i Roskilde Kommune. For at tiltrække flere grønne virksomheder i Roskilde, så kan det godt blive skabt nogle bedre rammevilkår, som sker gennem den kommunale planlægning, der foretages i kommuneplanen. Der er gode initiativer til søen, der kan sagtens sættes bedre initiativer i søen, og der kan også godt være mere fokus på at skabe nogle gode vilkår for erhvervslivet.